Sund Sogn er et sogn i Midtjylland, som både er præget af land og by. Det har tidligere været et udpræget landsogn, men nu er der efterhånden så meget by, at man også kan mærke byens puls. Som præst i Sunds får du en af Danmarks største hedesøer lige i baghaven og 5 minutter til motorvejen, der forbinder Sunds med resten af Europa. Der er en homogen sammensætning af indbyggere. Der er både børn, unge og midaldrende og ældre. Og der er en rigtig god opbakning til kirkens arrangementer. Sunds Kirke og sognegården, der hører til, det er et sted, hvor der kommer rigtig mange sundsborgere. Nogle kommer der trofast til alt, hvad der foregår. Andre de kommer en gang imellem til udvalgte aktiviteter. Menighedsrådet og præsterne og kirkens ansatte, også indimellem frivillige, det er dem, der står bag de aktiviteter, som går ud fra kirken. Der er den traditionelle højmesse hver søndag, og så er der også nogle mere specielle gudstjenester, målrettet forskellige grupper, f.eks. konfirmander eller de yngste og deres familier. Af aktiviteter, vi har i kirken og sognegården, der er der også babysalmesang, der er fællesspisninger, der er sognecafé, der er højskolesang. Og som noget helt nyt, så kommer der sovegrupper her til efteråret. Så har vi en forårs- og en eftersæson med sogneaftener med forskellige foredrag. I forhold til musikken, så glæder jeg mig over en levende menighed og en god kirkegang og en salmesang, der virkelig kan høres. Det hører vi også flere gange om året, hvor vi har højskolesangaftener, som samler op mod 100 mennesker. Sund Sogn søger en præst, som kan være en samarbejdspartner med menighedsrådet og de ansatte i sognet, og som også vil mærke byens puls og blive en del af det. I Sunds lægger vi stor vægt på det sociale og har mange arrangementer i løbet af året. Vi har byfest, hvor der er tradition for gudstjeneste i festteltet. Der er lastbilshow, der er anderally, der er halvbal, der er julegågade, der er julestue. Vi håber i Sunds, at du vil være med til at være synlig i bybilledet, deltage i foreningsarbejdet og de arrangementer, der er i byen. På vegne af medarbejderne, så kan jeg anbefale Sunds Kirke som arbejdsplads. Vi er en halvsneds medarbejdere, som mødes i det daglige og færdes omkring kirke og sognegård. Så der er et rigtig dejligt arbejdsliv og et dejligt miljø, og alle er engagerede og samarbejdsvillige og fleksible. Vi glæder os til at få en med på holdet, som vil engagere sig i de aktiviteter, der går ud fra kirken. En, som både vil være med til at bevare det, som mange forbinder med folkekirken, og som man er glad for, men også en, der vil være med til at prøve kræfter med noget nyt, prøve nye idéer af og gøre noget for at invitere flere med i fællesskabet.